bil. De rammer ikke en skid. To tilbage. Kom så, lad den sidste dø. Hey, jeg vandt kraftet, hvor de døde ind i røgen. Ej, hvor genialt, mand. Hold da kæft, så stod de ind i skoven og skød efter mig, så døde de i røgen. Jeg sad bare og tænkte ind i stream der, hvornår går det op for dig, du egentlig har vundet? Jamen, jeg havde ikke lige set. Og så en tilbage. Jeg var lige nødt til at se den der, og lige at se i listen, hvor mange er der tilbage. Jamen, så har jeg vundet 3 gange også. Ja. Yeah. Det var ikke så dårligt.